Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvad man kan gøre med additionsformlerne for sinus og cosinus. Og vi skal også prøve at se på, hvordan vi udleder dem. Men først og fremmest lige, lad os prøve at se på, hvor de her additionsformler kan hjælpe os. Og til det, der skal vi prøve at se, om vi kan bestemme værdien af sinus til pi 12. del. Ud fra nogle andre værdier, vi kender for sinus. Og hvis vi lige tager som udgangspunkt nogle af de værdier, vi kender, så kan vi lave sådan en lille tabel her med forskellige x-værdier, hvor vi så kommer til at se på, x kan være 0, det kan være pi 6. del, det kan være pi 4. del, eller pi 3. del, og vi kan også lige tage pi halve med, bare for god ordens skyld. Og så de tilhørende værdier af sinus til x, det er så det, der bliver heroppe. Sinus til 0, det er 0. Sinus til pi 6. del, det er en halv. Sinus til pi 4. del, det er kvadratrådet 2. Delt med 2. Heroppe, der har vi så kvadratrådet 3. Delt med 2. Og til sidst, der har vi et 1-tal hernede. Og tilsvarende kan vi gøre med cosinus til x, hvor vi egentlig bare har vendt i den her rækkefølge om, så vi har 1, og vi har kvadratrådet 3, halve, vi har kvadratrådet 2, delt med 2, og vi har 1 delt med 2, og vi har 0 hernede. Så ud fra den her tabel, og lidt ekstra viden om, hvordan sinus og cosinus påvirker hinanden, så skal vi gerne være i stand til at estimere, eller beregne den præcise værdi af sinus til pi 12. del. Så lad os prøve at se på, hvordan det kan lade sig gøre. Og udgangspunktet er, at vi skal til at snakke lidt om komplekse tal. Det ved jeg, I har hørt om fra tidligere. Så lad os lige prøve at se på, hvordan vi kan skrive et komplekst tal på det, vi kalder polær form. Det vil sige, at vi kan skrive det som en størrelse r gange med e opløftet i. Og så den her størrelse theta, hvor r er modulus og i er vores argument, og den måde, vi forstår det her på, det er, at det har samme værdi som r gange, og så har vi cosinus til den her vinkel, vores modulus, eller hvad hedder det, argument, plus i gange sinus til argumentet, sådan her. Hvor i er den her størrelse, at i gange med sig selv, det giver minus 1. Så det er to forskellige måder at se på det her på, og en anden ting, man også skal have styr på, det er, at hvis man ganger to komplekse tal, så kan man til dels se på det herovre som eksponenter, det vil sige, at vi kan bruge eksponentregneregler til dem, så hvis jeg nu skriver, at vi har e i e phi gange med e i e theta, så er det en måde og gange de her to sammen på. Og jeg skulle gerne få præcis det samme resultat, hvis jeg nu sagde cosinus til phi plus i sinus også til phi. Og så tage alt det her, og så gange med cosinus til theta plus i sinus til theta. Sådan her. Så de to udtryk her, det er to forskellige måder egentlig at skrive det samme på. Når vi har eksponentregnereglerne, så er det relativt let at gøre noget ved, fordi det er to eksponenter med samme base, vi ganger sammen, det vil sige, at vi kan lægge eksponenterne sammen. Så der tager vi simpelthen bare de to vinkler og lægger sammen her. Og det her, det kan vi så også skrive ved hjælp af Eulers formel, altså den her sammenhæng mellem eksponentialfunktionen og cosinus og sinus, så det må være det samme som cosinus til den ene vinkel phi plus den anden vinkel theta plus i gange sinus, og så havde vi igen sum af de her to phi plus theta. Så det var en måde, vi kunne udtrykke det her på. Og det, der så er interessant her, det er, at vi kan egentlig bare gange ind i parenteserne her og se, jamen, hvad kommer der ud af det her over. Jeg
skriver jeg lige det her over, og så kan vi regne det ud hernede. Sådan der. Der har vi cosinus til fi gange cosinus til theta. Og fordi der kun er én ting, der går ind i cosinus her, så sparer jeg lige lidt på parenteserne. Så har vi cosinus gange i sinus. Så der er 3i, og så har vi cosinus phi gange sinus til theta. Plus, og så har jeg i sinus phi gange cosinus. Gange cosinus til theta. Og den sidste, det er i sinus phi gange i sinus theta. Og i gange i, der havde vi egenskaben heroppe, vi skulle bruge. Så det giver minus 1. Så skriver vi egentlig bare minus, og så har vi sinus. Jeg skulle lige starte med phi, og så sinus theta her. Godt. Så nu har jeg taget to forskellige udtryk, eller to forskellige udtryk fra det samme, nemlig de her to komplekse tal, e i phi og e i theta gange sammen, skrevet på til dels polær form, men også skrevet på kartesisk form. Så er jeg gang den sammen ved hjælp af eksponentegnregler, og så har fået et udtryk herover. Og jeg har også ganget dem sammen her på den kartesiske form. Og fået et andet udtryk her. Men det er jo to udtryk for præcis det samme, så de to udtryk skulle gerne være lige med hinanden. Og det næste vi kan gøre nu, det er så at sige, jamen alt hvad der har med den reelle del, her lad os lige prøve at se, om vi kan sætte nogle streger under det. Der har vi cosinus her. Vi har også noget med cosinus, og vi har noget med sinus. Eller cosinus phi gange cosinus theta. Minus phi minus sinus til phi gange sinus til theta. Det må være det samme som cosinus til summen af de to. Og tilsvarende heroppe med sinus. Der er også nogle ting, der med i gange sinus. Så alle de imaginære led, de matcher op og også op. Så lad os lige prøve at samle de her to ting sammen. Og så se, hvad er det for et udtryk, vi får fat i. Så her har vi altså udløbet at cosinus til, og så har vi summen af de her to vinkler, skal være det samme som cosinus til den ene vinkel, gange med cosinus til den anden vinkel, minus sinus til den første vinkel, gange sinus til den anden vinkel. Og tilsvarende har vi så for alle de imaginære led, altså alle de steder, der bliver gange i på, der får vi at sinus til sum af de her to vinkler er lige med cosinus til den ene vinkel gange med sinus til den anden vinkel plus og så sinus til den første vinkel gange sinus til den anden vinkel. Så nu har vi udledt de her additionsformler, der gælder for sinus og cosinus. Så har vi skal vi bestemme værdien af cosinus til en sum af to vinkler, så kan vi beregne, og vi kender cosinus og sinus til de to vinkler, så kan vi bare beregne udtrykket her. Og det var det, vi egentlig skulle gøre med sinus. Så lad os lige prøve at se, hvordan vi kan komme videre til det. Så vi har altså formlen hernede, vi skal have i brug. Prøv lige at tage en kopi af den, og så skal vi lige se, hvor vi sætter den ind henne. Vi tager den bare lige lidt ned. Sådan der. Og så den opgave, vi var stillet overfor, det var, at vi skulle bestemme sinus til pi 12. del. Så nu skal vi se, om vi kan finde nogle værdier for phi og theta, der gør, at summen af de to, det bliver phi 12. del. Så
lad os prøve at se, hvad vi kan gøre der. Kan lige sige pi 12. del. Det skal være lige med, og så hvis jeg nu giver jer den ene, så kan I være, at I kan finde den anden. Hvis jeg nu siger, at den ene her, det er pi tredjedel, og så plus, og så skal vi have noget i firkanten her. Får jeg lige et øjeblik til at skrive, hvad der skal stå herinde. Godt. Det, der skal stå herinde, det er et tal, som når vi lægger det til pi tredjedel, så giver det alt i alt pi 12. del. Og det er måske lettest at regne ud, hvad tallet her skal være, hvis vi flytter pi tredjedel over på den anden side. Altså vi siger pi 12. del minus pi tredjedel, sætter på fælles brøkstreg. Det må blive noget med 12. del, fordi 3 går op i 12. Så har vi pi minus, og så skal vi gang forlænge med 4 her. Så har vi, vi mangler lige et minus, så pi minus 4 pi delt med 12, det giver minus pi tredjedel, minus 3 pi 12. del, skulle jeg sige, og vi kan forkorte det her ud. Så det giver minus pi 4. del. Så der skal simpelthen stå minus pi 4. del heroppe. Og så kan jeg sige, at den første del her, det er så det, der svarer til fi, og den anden del, det er det, der svarer til tater. Så ved at bruge formlen her, skulle vi så gerne være i stand til at finde ud af, hvad bliver cosinus og sinus til det her. Sådan. Så lad os prøve at få sat lidt ind. Så nu siger vi, at sinus til, og nu bruger vi bare værdierne her, pi tredjedel minus. Lad os skrive det som plus minus pi fjerdedel. Det skal så være lige med, så skal vi have sat alt det her ind. Men det tror jeg også godt kan lade sig gøre. Så har jeg først cosinus. Vi skal lige holde styr på, hvad der har været. Her havde vi fi. Og her havde vi theta. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at køre på. Så vi havde cosinus til den første værdi. Det var pi tredjedel, jeg tror det bliver rart med nogle parenteser, gange med sinus til minus pi fjerdedel, plus, og så har vi så sinus til pi tredjedel, gange med cosinus til minus pi fjerdedel. Godt. Lad os prøve at se, hvad vi kan regne ud, det her bliver. Og jeg tager lige vores tabel fra før til hjælp. Lige lidt hoppen rundt, men jeg tror, jeg bliver glad for den lige om lidt. Sådan. Så givet vores tabel hernede. Så skal vi nu se, om vi kan finde ud af, hvad skal der stå de forskellige steder. Og det lægger vi lige ind som et lille spørgsmål til jer. Så det får jeg et øjeblik til at finde ud af, hvad der skal stå de forskellige steder. Og for at vi kan fylde alle de her ting ind, så skal vi også kende lidt til, hvordan sinus og cosinus opfører sig. Det tror jeg nu godt kan lade sig gøre. Lad os prøve at se nærmere på, hvad vi kan finde ud af der. Det første element, vi ser på, det er cosinus til pi tredjedel. Den kan vi umiddelbart finde hernede. Vi har cosinus til pi tredjedel, så det giver en halv her. Det næste, det er sinus til minus pi fjerdedel. Det giver os et problem, fordi vi har ikke nogen negative værdier hernede. Så vi skal finde ud af, hvad sinus til minus et eller andet betyder. Og der har vi en egenskab, der hedder, at sinus til minus x er det samme som minus sinus til x. Så vi kan egentlig glemme minuset her, i det vi skal slå op, hvad værdien er, og så sørge for at sætte et minus på foran. Så jeg sætter et minus her,
så skal jeg finde pi fjerdedel i tabellen, det er her. Og for sinus, så er det den her værdi, vi skal have ind. Så noget med kvadratrod 2 delt med 2. Så det næste herover, det er sinus til pi tredjedel. Den står her. Noget med kvadratrod 3 delt med 2. Og så har vi cosinus til minus pi fjerdedel. Og modsat sinus, der er det, vi kalder en ulige funktion, og dermed har den her egenskab, så er cosinus en lige funktion. Det vil sige, at cosinus til minus x er det samme som cosinus til x. Så vi skal se, hvad cosinus til pi fjerdedel er. Det er værdien, der står hernede, så vi er altså nede med kvadratrod 2 delt med 2. Så nu har vi alt, hvad vi skal bruge her for at kunne få vores samlede værdi. Lad os lige prøve at se, om vi kan skrive det lidt pænere. Så vi har en halv ganget med minus kvadratrod 2 delt med 2. Det bliver så noget at stige med minus kvadratrod 2 delt med 4 plus, og så havde vi kvadratrod 3 halve gange med kvadratrod 2 halve. Så det bliver noget med plus, og så havde vi kvadratrod 3 gange med kvadratrod 2 delt med 4. Og hvis vi vil skrive det her lidt anderledes, så kan vi samle de her to kvadratrødder. Vi kan også sætte, vi kan måske egentlig gøre noget andet. Hvis vi nu tager kvadratrod 2 delt med 4 uden for en parentes, det er der nemlig på begge led her, så har vi kvadratrod 3 minus 1 tilbage. Så det her, det vil være den eksakte værdi af sinus til pi 12. del. Så lad os lige prøve at se, om det rent faktisk stemmer, når vi går op og tjekker værdien inde i MATLAB. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det rigtige udtryk her. Så det første, vi kan gøre, det er at tjekke, om sinus til pi 12. del. Nu skal jeg lige huske at skifte. Sådan der. Nu skal jeg lige tjek om sinus til pi 12. del, hvilken værdi det giver. Så det giver 0,2588. Så må vi jo se, om vi kan finde et andet passende udtryk for den del. Eller et andet udtryk, der har præcis samme værdi. Det er noget med, at vi havde kvadratroden af 2 delt med 4 gange med kvadratroden af 3 minus, det skulle være en parentes begyndt den der. Så hvis regnerierne holder, så skulle gerne det her gerne have præcis samme værdi. Det har det sørme. Så der er noget, der tyder på, at vi har regnet rigtigt. Så godt. Så lige for at samle op her. Vi har set på, hvordan vi kan udlede de her additionsformler for sinus og cosinus ved at bruge nogle egenskaber for de komplekse tal. Og så har vi ud fra nogle kendte værdier af sinus og cosinus bestemt en værdi, vi ikke umiddelbart havde kendskab til på forhånd. Så jeg synes, vi har lært lidt nyt ved det her. Det synes jeg egentlig er et rigtig fint eksempel at tage med. Og så for at slutte af med det, så har vi også verificeret, at det her faktisk er den rigtige værdi, vi har fået inden fra MATLAB. Godt. Det håber jeg, I fik lidt ud af.